Da Sudan i 1956 blev frigjort efter en 17 års lang periode med diktatur under den islamske præsident Omar al-Bashir, var der allerede uroligheder i den sydlige del af landet. Mange frygtede nemlig, at der ville komme en arabisk muslimsk styre, og det ville de overhovedet ikke finde sig i. Denne uenighed førte til Sudans første borgerkrig. Den var gal igen, da National Islams Front, en stor politisk organisation, får mere og mere indflydelse, og i 1983 går de så vidt som at indføre shahira, en islamisk lov udviklet ca. 1500 år tilbage. Loven indeholder blandt andet dødsstraf ved utroskab og en lang række leveregler, som nogle muslimer mener er vigtige at følge, hvis man vil leve et godt og ærligt liv. Det synes oprørelsesbevægelsen SPLM slet ikke er nogen god idé, og greb derfor til våben. Her starter Sudansk anden borgerkrig. I 1989 erklærer det muslimske broderslag Jihad, som betyder hellig krig, imod den sydlige del af landet. Krigen slutter først i 2005 og har resulteret 1,9 millioner mennesketab og sendt over 4 millioner mennesker på flugt. De indgår en fredsaftale og et forslag på, at hvis de to parter stadig ikke kan enes, bliver der holdt en landsafstemning om, at landet skal deles i to. Præcis 6 år senere bliver afstemningen afsluttet med 99% af stemmerne for, at Sydsudan bliver et selvstændigt land. Et halvt år senere bliver Sydsudan erklæret selvstændigt, og det bliver fejret i deres nye hovedstad Juba. Den 15. december 2013 brød den tredje borgerkrig ud i Sydsudan. Denne gang kun inden for Sydsudan.